Hej så alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I denne her uge, der skal vi noget lidt andet end bare spille GT Sport, fordi jeg har lagt mærke til, at mine GT Sport-videoer, de får sgu ikke så mange visninger. De sidste par gange, hvor jeg har lavet bare en ganske almindelig video, hvor jeg sidder og snakker, snakker indover, der har den ikke været over 10 visninger. Og så kan jeg lige så godt begynde at eksperimentere med noget andet jo, kan man sige. Så det gør jeg den her gang, og som I måske har gættet, så skal vi på to hjul. Fordi MotoGP-sæsonen starter jo i den her weekend, hvor I ser den her video, der kører de nemlig ned i Qatar. Derfor så tænkte jeg, at det ville give ret god mening at lave en MotoGP-video lige præcis i dag, også fordi jeg har haft, lige præcis til i dag, fordi jeg har, det er noget, jeg har haft lyst til længe, fordi jeg er helt vild med motorcykelspil. Det har jeg været lige siden det her fine spil, Superbike 2000. Hvor at det, der er jo da en fin Ducati, John Fogartys, eller Carl Fogartys Ducati på forsiden, og derfor så har jeg også en passion for Ducati, kan vi godt sige. Her har vi en Superbike fra RT5, tror jeg nok det er, og en MotoGP racer fra nogenlunde samme tidspunkt, og så har jeg også, Andrea Doviziosos trøje fra sidste år, var det, der købte jeg den, og jeg mener da også den fra sidste år. Dominicioso, det er lige præcis ham, vi skal til at have fat i, fordi han er min absolut yndlingskører. Og i år, der skal han til at vinde mesterskabet, så han nogensinde skal have det. Så lad os komme i gang med gamingklippet, og så vender jeg tilbage bagefter. Så er vi i gang med gamingklippet her, der holder den fine Ducati, den holder nede på sidste pladsen. Det var så ikke lige meningen, men ja, jeg gad ikke til at lave om på indstillingerne. Men i hvert fald, nu løber jeg sat i gang, og lad os så komme i gang med at tale om den her nye sæson i MotoGP, der kan ende med at blive en noget rodet affære. Vi starter hos de forsvarende mestre for Honda, hvor at udover Marc Marquez, der er forsvarende verdensmester, og som har vundet, jeg ved ikke hvor mange titler, her på det seneste, så har man jo fået Jorge Lorenzo over på holdet, der kommer til her fra netop Ducati af. Og det kan ende med både at blive, han afløser jo et Dani Pedrosa, som jeg lige overhældte der. Det kan ende med både at blive godt og skidt, fordi at det gode det er jo, at så har man to kører, der rent faktisk kan vinde det her mesterskab, og måske kan neutralisere specielt Dovizioso, der har været Marquez' største konkurrent her på de seneste. Men begge kører er også kendt for at være nogle rigtige djævle og nogle rigtige hissige små banditter. Så det kan også ende med, at de rent faktisk kommer til at stikke en kæppe i hjulet på hinanden, og at der bliver krig internt i holdet, eller internt på holdet, som man har set Jorge Lorenzo blandt andet lave hos Ducati og hos Yamaha, hvor han røg op og skændes med selveste Valentino Rossi. Skulle det ske, så vil jeg våge at påstå, at vi har i hvert fald Ducati, der ligger og venter bagved, hvor at Dovizioso, som sagt, inden jeg kan komme ind i gameklippet, han skal til at vinde mesterskabet nu, fordi at der går nok ikke ret lang tid før, at Ducati begynder at få en nedadgående form igen. Det kan være, at den allerede kommer i den her sæson, men det er de i hvert fald kendt for. De har jo kun vundet et mesterskab her i løbet af al den tid, de har været med i MotoGP. Et mesterskab, der kom i 2007, og ja, så siden da, så har de anden pladser til Dovizioso været det tætteste, de har været på at vinde mesterskabet. Så det er ikke ligefrem et team, der vinder mesterskaber, men altid et team, der sådan set er med op og gerne skulle kunne drille de store. Der er også Yamaha. Yamaha, de har stadigvæk Valentino Rossi, som man aldrig nogensinde må undervurdere, selvom han er efterhånden blevet 40 år. Han er bare en legende. Det er ikke for sjov, han har vundet 9 mesterskaber. Og ja, selvom at Marc Marquez nok kommer op og slår ham på et eller andet tidspunkt med den rekord, så vil jeg våge at påstå, at Valentino Rossi, han er den største, der nogensinde har været. Lige bortset fra Agostini, ham med den gamle, som jeg ikke kender noget til, fordi det var før min tid, men han har vist nok 10 titler, så vidt jeg husker. Af andre ting, så er KTM, de har oprustet, de har hentet Johan Zarco fra Tech 3-mandskabet. Zarco, der tit og ofte har kunne drille på den her privat anmeldte Yamaha fra Tech 3. Det der så lige er, det er, at Tech 3, de er også blevet KTM-team nu, så de kommer rent faktisk til at kunne samarbejde med KTM's fabriksteam, og de kommer til at kan dele noget viden. Det kan godt gå hen og være det skridt, der skal til for, at KTM ligesom tager skridtet opad.
Så ja, det er en vanvittig spændende sæson, og vi har også Suzuki, der bider lidt fra sig en gang imellem, men ikke sådan rigtig altid. De hentede nogle podieplaceringer sidste år og sådan noget, men ja. Også der er der sket ting og sager, fordi at, hvad hedder han, Juan Mir, han er kommet ind i stedet for Andrea Iannone, sådan så han skal køre sammen med Alex Rins. De kommer til at have et rent spansk team der, og Iannone, han er også kendt for at være sådan en bandit, der laver ulykker i teamet. Det gjorde han blandt andet dengang, han var her hos Ducati. Det er jo ikke for sjovt, at manden han bliver kaldt The Maniac, for han er skingrende sindssyg, og han kørte flere gange ham og Dovizioso af, dengang de var holdkammerater. Dovizioso, skal jeg lige sige, han kommer til at få Daniele Petrucci som holdkammerat, hvilket jeg havde gået og glædet mig til. Forhåbentlig vil det ske, og det kommer så til at ske. Petrucci, der kommer til fra det private Pramac Ducati-team, eller satellit-team, som det jo officielt hedder. Så ja, det kommer til at være en masse spændende ting. Med hensyn til løbet, det første løb, det er på det er i Qatar på Lucille-banen. Banen, som vi ser, jeg drønner rundt på her, det er ikke lige min favoritbane. Jeg bryder mig faktisk ikke ret meget om den, men det giver en rimelig god stemning, det her med, at man har det her løb, hvor at, man faktisk kører om natten, og hvor man kun kan køre på grund af kunstig belysning. Det giver altid en ekstra dimension til racerløb, kan man sige. Hvem tror jeg så, der vil vinde det her løb, når man sådan lige kigger på tingene? Der tror jeg faktisk, vi er ude i Andrea Dovizioso, eller hvad hedder han? Maverick Vinales, hvis ikke det bliver Rossi. Jamen Kim, så har du ikke sagt de to Honda kører. Hvorfor har du ikke det? Jamen det er fordi, så vidt jeg lige kan læse mig til, så er de stadigvæk halvskadet. Det kan så også godt ske, at det ikke holder dem tilbage, fordi det Marquez, han er jo så han er jo så dygtig, selvom det gør ondt at sige det, men han er så dygtig, at han rent faktisk har det, der skal til for at kunne vinde løbet alligevel. Så ja, men der er bare et eller andet. Sidste år, der vandt Ducati jo med Dovizioso, og jeg har bare en eller anden. Nej, det gjorde de da ikke engang. Det var det Quartzlo, der vandt? Ja, det kan jeg ikke huske. Det var i hvert fald ikke Marquez, så vidt jeg husker. Men det kan da være, at jeg tager fejl der. Men ja, det bliver i hvert fald spændende at se, om løbet kommer i TV. Det ved jeg ikke, fordi at TV3 Sport der har rettighederne. De er ikke så gode til at udnytte de rettigheder. Pokker til dem. Men ja, jeg skal i hvert fald nok skrive om løbet, når det er afsluttet i morgen eftermiddag inde på Kims Motorsportshjørne, og der vil selvfølgelig altid være et link nede i beskrivelsen. Og her krydser vi stregen. Det kan I så ikke se, men det kunne jeg se på klippet, dengang jeg filmede det. Det er Valentino Rossi, der slutter på anden pladsen, og Marc Marquez på tredje pladsen. Og der kan vi se, der kommer de og skal til at op og stå på podiet. Og med de ord, så vil jeg sige tak, fordi I fulgte med her i gameklippet, og tilbage til studiet. Som I kunne se, så var der jo ret godt gang i sagerne. Jeg skal lige sige, at det her, det var, jeg har måttet filme den her om rigtig mange gange, fordi at jeg ville gerne have et nogenlunde resultat ud af det, og det fik jeg så her til sidst, kan man sige. Men de var heller ikke længere væk, end at man kunne se dem bagved, så ja, jeg er rimelig godt tilfreds med det her resultat. Og jeg håber, I nåede videoen, og hvis I gerne vil se noget mere om MotoGP, så husk at like, subscribe og alt det her, og skriv noget i kommentarfeltet, hvad I så kunne tænke jer at se, fordi vil I gerne se, at jeg laver de her, hvor jeg ligesom den her taler om det kommende løb, i det her tilfælde så er sæsonen, eller vil I gerne se, at jeg laver noget andet, for eksempel en let's play, hvor vi kører den hjemme mesterskabet, eller hvad vil I se? Skriv det ned i kommentarfeltet, og så kigger jeg på det, men tak fordi I så med. Det bliver spændende at se, hvad vi skal lave i næste uge, om vi skal køre noget rally, noget Project Cars, noget GT Sport, eller noget Dakar rally, det ved man aldrig, men jeg håber i hvert fald, I går og glæder jer, for det gør jeg. Hej hej.